Hej så, mit navn er Peter Kjær Jebsen, og jeg er her i dag for at præsentere brændspilsautomatikken og røgventilationsautomatikken for motionering af Air to Trustes produkter. Det vi ser her, det er, at vi har indbygget et setup. Vi har et cirkulært spil, og vi har et rektangulært spil. Vi har en røgdetektor placeret herovre i den her side her. Vi har vores automatikdel sat op her med transformer. Vi har en detektor, trykvagt, for at detektere, hvis vi har røgventilation på. Og det simulerer vi i dag med et relæ, som sidder i bunden. Men det jeg vil vise nu, det er, hvad er det man kan se. Når man har sin automatikdel her, vi har vores røgdetektor unit her, den giver signal over til vores regulator med display, betjeningsområde herover. Vi har et antal knapper her, vi har pil op, ned, venstre, højre og en OK-knap i midten. Vi har nogle dioder herude i siden. Den øverste en lille klokke ude foran. Når den lyser rød eller blinker rød, så er det fordi der er en aktiv alarm. Når den lyser konstant rød, så er det en alarm, der er aktiv, men kvitteret herpå. Vi har nederst en gul lampe, som enten blinker langsomt eller hurtigere. Ud fra den er der en blyant. Det betyder, at det felt, vi vil stå i, er der noget, vi kan ændre. Vi kommer ind i feltet ved at taste OK. Det får vi se om et øjeblik. Første tryk på en knap, vilkårlig knap. Det fremhæver lige lys i displayet, så man kan se, hvor er det, vi er henne af. Vi kan se Air to Trust for oven. Vi har klokkeslæt og dato. Og aktuelt niveau. Ventilation er i drift. Kører man pilen nedad, så kommer man ned til et antal menuer. Og vi starter med den første, sidst testet. Vi kan se, der er pil mod højre. Så det vil sige, at vi trykker pil mod højre. Så kan vi se, hvornår er den sidste test gennemført. Dato 20. april 2012. En til venstre for at komme tilbage til menuhjulet. Visninger, der kan vi gå ind og se indgangen, udgangen. Vi kan se under indgangen, der er den aktuelle spjældstatus. Zone 1, nu er det 1 zones automatik det her. Vores spjæld, alle vores spjæld er åbne, og der er ikke nogen spjæld, der melder, at de er lukket. Vi har vores detektor. Detektoren den er normal. Vi har vores status fra vores røgventilationstrykvagten. Der er ikke noget flow på. Vi har også en normal tilstand, så der skal heller ikke være noget flow på. Vi kan gå ned og se på vores udgange. Vi har vores signal til vores ventilationsanlæg om, at nu er der en nært forestående test. Den er fra, det vil sige, at vi har normal drift på. Vi har vores røgventilator, den er slukket. Vi har vores spjæld åbne, og sumalarmen, som er en fail-proof funktion, er til. Det vil sige, at det er en normal tilstand. Vi kan gå ned i indstillinger for at se, hvad kan vi ændre hernede. Nu startede den gule lampe herovre. Det betyder, at vi skal indtaste vores password. Det er 4 1-taller. Pil op, højre, pil op, højre. Når der står 4 1-taller, så taster man OK. En gang, den blinker ud for blyanten, skriver aktuelt niveau, administrator går selv tilbage. Nu kan vi gå ind i indstillingen. Vi kan nu indstille for, hvornår skal vi have test. Det er dagen, den 5. dag i ugen. Vi starter ved mandag, det vil sige, det er fredag. Tid kl. 12. Skal vi ændre de her ting her, så taster vi OK. Så kan vi se, så blinker dagen. Vi kan køre pil op og ned for at vælge torsdag for eksempel. Og vi vil stadigvæk have kl. 12. Vi ændrer det til kl. 13. Torsdag kl. 13. Så er det gjort. Vi kan se herude i siden, er der pilen nedad. Så kan vi bladre ned og se, vælg røgventilation. Den er aktiv. Det vil sige, at vi har et anlæg med røgventilation på. Pil længere ned. Vi har mulighed her for at starte en manuel test. Det er det årlige service eftersyn, eller alt efter hvilke intervaller man får aftalt med sin slutbruger. Men jeg vil i hvert fald anbefale årligt, hvis ikke der står andet skrevet.
Hvis vi vil lave en test, taster man OK, og så kan man ændre til at starte testen. Jeg kører lige en tand længere ned, så laver vi testen om et øjeblik. Vi har her mulighed for at ændre forsinkelserne inden testen. Dem kører vi lige lidt ned, for ikke at det skal blive alt for langt. Vi kører den lige ned til 10 sekunder. Det er beskeden til ventilationsanlæg om at standse. Nu kommer der en test. Er det et stort ventilationsanlæg, så kan der være risiko for, at man fysisk belaster ventilationsrør ret kraftigt, hvis det er et lukket system, man kører i. Vi har her nogle gangtider for spjæld åbne og lukke, som vi kan ændre på, og igen, vi har en tid, den må bruge på at opbygge et tryk, hvis der er røgventilation på. Endelig så kan vi ændre klokkesæt og dato. Vi går en enkelt ændring. Det var på tiden inden testen, og nu vil vi så prøve at sætte testen i gang. Start test, tast OK, og så går den i gang med at stoppe ventilationsanlægget. Giver den besked om her for neden. Der får den så 10 sekunder til at gøre det. Nu lukker den spjældene, fuldstændig som den skal. Vi har alle vores spjæld monteret som patter på en snor. Der må være op til 20 spjæld. Alle lukkefunktioner sidder i serie. Alle åbne funktioner sidder i serie. Det vil sige, at vi får besked herfra ud til første spjæld. Siger, den er lukket. Næste er lukket. Næste ville være lukket, hvis den var på. Tilbage til controlleren siger, at alle er lukket. Nu har den lige en tid til at tjekke, at alle spjæld var lukket. Det var de 40 sekunder. Når så den er ulykket, så vil røgventilationen